Hej alle sammen og velkommen til det her video. Lige nu der står vi i City Jumper, og vi er en hel masse, som skal lave sådan kongens efterfølger. Det er sådan lidt ligesom skate, hvor at jeg starter med at lave noget, og hvis de ikke gør det, så får de et bogstav. Og så den, der så får det, der står bogstavs til City, så den, der får alle de bogstaver, så skal vi så finde på en eller anden straf til ham. Det vil sige fire, så man er ude. Er man ikke bare ude? Jo. Eller, man skal hyse bollerne med, en bold. Ja. Okay, det kan vi. Nej, okay, okay. Men man er bare dumb. Og hvis du fejler, som ham, der går forrest, så er det ham bagved, der er sådan, det skal være. Okay, fedt, så er vi det på dig. Så jeg starter bare med at dunk. Vi skal selv lige også gøre det. Nej, det er ikke det, jeg skal gøre det. 2 sekunder! Okay, det er lige sådan lidt. Må jeg tage den? Jeg tænkte, at det går ind i muren, hvad? Hvad får vi? Ups! Det var man godt. Det er forbudt at hænge i kurene, hans Peter! Det er der viser, der fucker op. Are you ready? Nej, kan jeg ikke komme på ham? Nå, hvorfor? Det er fint sådan. Nej, kan jeg ikke godt lide? Jeg vil stå og snakke om brunner, når jeg prøver at koncentrere mig. Så jeg går derop. Kan du lide? Ja, ja, ja. Sådan. Var det ikke alle, der har klaret den så? Jo, så skal vi videre til næste. Ja. Er det så stadigvæk dig, der er kongen? Ja, eller jeg ved, det er smart, sådan at vi skifter, sådan, så alle får. Fuck, det gik godt. Gav den tissemand, jeg har. Okay, næste challenge, det er sådan en parkour-challenge, det er, at vi skal hoppe over og gribe fat i den der stang der. Og det er sådan lidt halvnøje, fordi det er sådan rimelig langt. Men yes. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jeg vidste det bare. Hvad så? Hvad så nu? Så dig? Så kom bare mig. Så har jeg et C. Ej, fuck. Fuck det. Det var tæt på, jeg vælte det. Du har fandme, der ikke jeg kan. Åh, shit. Der er kraftigt, hvor langt over lige pludselig, når man står der. Får jeg bøj mig ikke op, mand. Okay, næsten challenge er den her, og hvis man sådan vælter, og sådan, man bliver vippet bagom, så er man død. Sådan, så, ja. Men det gælder om at røre den grønne, sådan, toppen af den grønne deroppe. Jeg skal sige det, jeg er den første, der bliver silly boy. Nej! Nice try, though. Kom så, Moller, han er snøller. 1, 2, 3, jeg sparker ham i hans bolder! Dig røv! Du må ikke, Hans Peter! Det er en stigende sværhedsgrad. Ha! Ja. Fuck, ja. Du var nødvendig der! Now it's my turn! Hvis jeg havde brugt min arm, så var jeg rørt! Ja! Sygt metode, det der. Åh, mit skinneben for helvede! Nu er jeg bare ned i hullet. Så kom ikke. Jeg prøvede. Var det alternativ metode? Ja. Så ikke spille smart, så. Vi er et par stykker, der har CI nu. Au, au, satan! Hvad skete der? Hvad er det faldet i hovedet? Så er det Molle til at bestemme nu. Er det mig til at bestemme nu? Ja. Okay. Vi skal prøve at se, om vi kan komme op deroppe i toppen. Og så skal vi op, ja, op i toppen af Mount Everest, og så skal vi bare falde ned. Okay.
Er det ikke kun mig og Moller? Og dig, der har set? Ja, du har kun set. Ja, det har jeg. Man skal røre det blå deroppe. Wow. Hvorfor jeg kunne lige før? Altså for mig, eller er du til sidst nu? Det ved jeg ikke. Au. Ah! Det går fandme ud. Fuck, det går fandme. Det er blot, det er lilla. Seriøst? Ja. Jeg starter for 2. Gulle, han er lige kommet med her for siden. Jeg dropper ind i video midt af det hele. Jeg starter bare med 2 bogstaver. Sådan der. Jeg tør ikke. Look, up in the sky, it's a bird! It's a plane! It's... Ej, jeg ringer. Nu skal vi løbe herfra og hoppe over stolen ned på en fritgraven. Ej, det er lidt halvnøje, det her. Det er faktisk halvnøje. Fuck, det var et sygt smæk med ladeboller. Hvad? Ej, hvor er det briller, ikke? Det er virkelig et problem. Han bruger sådan 7 minus 7, eller hvad bruger du hans? Klarede han sig ud, da. Så han kan ingenting se uden. Nej, vi skal lære guldbord med. Jeg skal lære intervallstolen. Hvorfor ikke røg på skolen? Det fik jeg sgu da ikke at vide. Nej, det er derfor, du skal følge med, når vi andre gør det. Ostemarmelade på et sølvfad. Vi skal prøve at gå på line hele vejen over der. Kom så, boller, eller jeg hakker dig lige en boller. Nej. Det er sådan. Lad os smage til. Det var meget fedt, det der. Hvor er det faktisk så koldt? Hvad er det for det? Daniel, back at it again with the white van! Martin has joined the server, Martin disconnected. Ej, jeg gider faktisk ikke af det. Okay. Nå. Okay, så kommer du bare sådan hurtigt ind i videoen, og så... Okay, vi skal... Jeg har ikke fået med, hvad jeg skulle, så det kan jeg ikke. Okay, det der kommer til at ske her, det er, at vi bare skal lave en bagle. Men ud i graven. Okay. Åh, hjertekryds. Oj! Ah, den er god til. Det er pisse slemt, det er så. Hvis jeg det er nu, man skal være rigtig led og så lige drille ham, for jeg kan ikke se uden. It was at this moment, Jackson knew. He fucked up. Okay. Så er det Guds tur. Nej, det er ikke. Okay. Kom så, Molle, dreng. Lav en målbær. Hva? Lav en målbær. En målbær? En målbær. En målbær. Åh! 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 Det var sgu da godt. Okay, men der var jo 2 saltoer der, det var ikke godt. Det er bedre end din halve. Hey, jeg låner bare en af dine. Okay, vi skal hurtigt videre, fordi jeg tror, det er den sidste, vi skal til nu egentlig. Vi kan ikke rigtig nå mere. Fuck. Fordi I smed på den her video. Vi skal hjem! Vi er enige om, hvis vi ned, rømmer ryggen på der og tilbage på den tur her og så ned igen. 3, 2, 1. Det er ikke færdigt, de har så mange ben! Du kommer bare til løbet.
Skal vi få taget finalen? Skal vi tage finalen? Ja. Er I klar? 3, 2, 1. Åh, ja! Skal vi runde lidt det der? Ja. Det var en smalt start. Tak fordi I så med.